For at downloade StartDrive version 18 skal du gå ind på denne side. Jeg har lagt et link ned i beskrivelsen. Åbn ISO-filen og vælg Start for at starte installationen. Tryk på Next og Next igen og Next igen. Accepter betingelserne og tryk en stål. Start Drive er nu installeret. I den næste video gennemgår jeg installationen af panelimages.